alle sammen! Hvorfor er det så mørkt? Ja, det. Ja, tror du, det skal sætte hvor bamsen er. Vi skal snakke om dit kærlighedsliv. Kom herhen, jeg kan ikke se dig. Ja, Bridges. Bekla, det er ikke sikkert, at vi kan nå det hele. Vi skal bare snakke om dit kærlighedsliv, ligesom vi har snakket om det før. Okay? Nej, det? Ja, gør det. Hej alle sammen, jeg sidder her med min bedste ven, min far, min beskytter, min engel, Günay Aydın. Jeg skal ikke være ked af det. Yeah. Elsker du mig? Ja, mig. Jeg elsker også dig for. Det gør jeg faktisk. Nu skal vi høre lidt om dit kærlighedsliv. Hvad for nu? Vi skal høre noget om min fars kærlighedsliv i dag. Nej. Hvordan han mødte min mor, og hvordan det hele skete. Så hvis vi starter med begyndelsen, hvordan mødte dig og mor hinanden? Ja, men vi er barndomsvenner. I er barndomsvenner, så I voksede op i den samme landsby? Ja, Ja. vi gik i skole sammen. Altså, dengang jeg var meget generet. Var du generet? Var det ikke mor, der var generet? Også hun var også generet. Okay. Men jeg var sådan en rigtig sjov type. Jeg Ja. lavede sjov med alle sammen. Du lavede sjov med alle sammen. Men når det gælder din mor, jeg Ja. gjorde det ikke. Nej. Jeg kunne ikke gøre det. Var det fordi hun var meget seriøs? Nej, det var fordi, jeg havde noget i hjertet, jeg tænkte på hende. Så hun forelskede hende fra starten af? Ja. Så, Hvorfor lige mor? Hvad var det ved mor, du godt kunne lide? jamen, hun var meget smuk. Ja. Charmerende. Wow! Og jeg bliver forelsket i hende. Ja. Og hvor gammel var du, da du blev forelsket i hende? Eller har du altid Ja, været... men jeg tænkte på hende, da jeg var 18 år. Ja. Mellem 16-17 år. Ja. Efter jeg blev militær, og så kommer jeg hjem på ferie, så var det din mors storsøsters mand. Vi var gode. Vi er gode venner, ja. Ja. Så sagde han, nå, Günay, du er snart færdig med militær. Ja. Kunne du ikke tænke dig at giftes, efter du er færdig? Ja. Så sagde han, nej, fordi jeg har ikke nogen far og mor, for det skal jeg giftes. Jeg skal arbejde og måske have en god økonomi bagefter, tænker jeg. Ja. Og han blev ved, nej, der er 4 smukke piger her i byen, i vores by. Ja. Du kan vælge en af dem, og vi hjælper dig, hvem du vil gerne have. Ja. Så sidst han tvang mig, jeg sagde, okay, så siger det til Sakina. Jeg kan godt lide hende. Du kan godt lide min mor. Ja. Ja. Og han har fortalt til sin kone, og hans kone var Sakinas søster, Ja. Stos. Bedstematesa. Ja. Hun har fortalt hende, og så kommer han dagen efter og fortæller mig, nu har vi sagt til hende. Okay. Så hvad sagde hun? Ja. Jamen hun har ikke svaret nu. Hun laver lidt nasmasja. Hun var kostbar. Ja. Ja. Så okay, sagde jeg. Og så flyttede... Så sagde jeg, hvis hun ikke vil, så bare, det skal være mellem os. Okay. For andre må ikke høre. Nej. Så jeg rejste til Istanbul. Og så en af mine fætter, han vi arbejder sammen i en tegård. Ja. Så sagde jeg, at han rejser til Køge i morgen. Til landsbyen. Så jeg, okay, jeg skriver et brev til Sakina. Så jeg skrev en god brev, og så sendte til hende med ham. Et kærlighedsbrev. Og så jeg var militær efter 14 dage. Hvornår var du militær? Jeg var nysgerrig om hun ville sende brev tilbage. Ja, hvornår aftjente du din værnepligt? Hvilket årstal kan du huske? Mellem 85 og 87. Og hvor gammel var du der? 20, 22. Okay. 21 år. 21, okay. Ja. Nå, okay. Så kommer en brev. Wow! Ja, så jeg blev glad. Hvad skriver mor? Ja, og så skrev sådan en brev. Og jeg gik til en stille sted. Der ikke var nogen kammerater. Så jeg læste. Så læste jeg forfra igen. Men du sagde, at det kunne tænkes. Det kunne tænkes, Ja, okay. det var en god tegn faktisk. Ja,
Ja, det er Og faktisk... vi skal nok kende hinanden lidt bedre og skrive sammen. Ja, Så har vi skrevet 3-4 gange, så bagefter jeg fik hende til at sige ja. på Når du er skrift? færdig, ja. Okay. Altså, hun nævnte ikke direkte ja, men altså, Okay. jeg kunne mærke, Du kunne hun sagde mærke, ja. Men så rejste hun til Danmark. Nå, men det gik 3-4 måneder, eller hvor lang tid, jeg ved ikke. Så lige pludselig jeg fik et brev fra Danmark. Ja. Vidste du ikke, at hun skulle til Danmark? Nej. Nå, ej, blev du så ikke helt overrasket? Vi er i Danmark nu. Jo, det var en tidspunkt, de sagde, at måske hans far tager alt bønnen med til Danmark. Til Danmark. Men vi troede ikke på. Nej, okay. Det. Så tænkte du, da du modtog brevet, at... Så hun skrev fra Danmark, at min far han er kommet, vi tog alle bønnen til Danmark, vi er i Danmark. Jeg ved ikke, om du kan vente, men så jeg selvfølgelig jeg elsker det, jeg venter på det. Ja, og så skrev vi, så hun sagde, om kan du vente 2-3 år? Okay. Så sagde jeg, så jeg ventede til de kom tilbage. Ja. Og så kommer de tilbage i 90. Altså tilbage hvor? Ja. Til Tyrkiet? Ja, hun kommer i Tyrkiet. Okay. Jeg arbejder der. Okay. Jeg var i Istanbul. Ja. Jeg gik, vi skulle, mig og Haidar kom med flymaskinen, tror jeg. Okay. Mig og Haidar, vi skulle til busstopstedet og hente dem. Du skulle se din mor, og der krøllede hår, striber, Hun var blevet europæisk. ligesom en Hollywood-stjerne. Wow. Jeg sagde, hold da op med hende der, hun ville ikke have mig. Ej. Fordi jeg var en Du var en fattig dreng. fattig. Ja. Jeg sagde, hvad fanden? Hvad er det skidt med hende der? Ja. Hun er så smuk. Ja, det er du også, far. Ja. Dengang jeg var. Nu er min tøj er gammel. Dengang var min tøj var gammel. Var det gammelt tøj? Nej, Nå, okay. Og så vi hilste på hinanden, og hun var generet, og hun ville ikke give engang kram og sådan noget. Ej. Så vi tog bus til Bursa, fra Istanbul til bus. Ja. Hun ville ikke sidde ved siden af mig, hun var generet. Ej. Så kom, sæt ved siden af mig. Nej. Ja. Og så Mor. bekymrede jeg lidt mere. Hun er nok Ej, far. koldt over for mig. Ja. Måske hun ville ikke have det. Men det var fordi hun var generet. Ja. Fordi hendes søskende var ved siden af, og Ja. Haidar var. Ja. Så der sad Sarah ved siden af mig. Ja, okay. Vi snakkede med Sarah hele tiden derovre. Så vi gik derover efter jeg rejste til Øst-Tyrkiet. Så kommer de derover, og vi bliver gift. Altså alle andre blev faldet. Altså i Tunceli? Ja, vi laver ikke bryllup, men det er ligesom bryllup derovre. Ja. Og så bagefter jeg kom til Istanbul. Jeg holdt en bryllupssalon. Alt muligt pasta, alt det er chalkacı, malkacı, så har jeg delt invitation, brev og ud og sådan noget. Så blev vi gift, og så efter en uge eller 10 dage, de rejste tilbage. Okay. Til Så Danmark? Ja. Okay. Og så efter 6 måneder, jeg ventede på min visum. Og så kom du til Danmark? Som familie for samfundet. Ja. Så efter 6 måneder, jeg kommer her. Så hvornår kom du til Danmark? Hvilket årstal kom du til Danmark? 21. december 1990. 1990, og mor kom til Danmark i 1987. 86. Okay. 86 eller 87. Ja. Okay. Og så fik vi Malthaus. I 1991. 1991 fik vi Malta med en lille pige, selv pige. Ja. Og så 95 vi fik dig. Der fik vi mig, ja. Jubi, og jeg er glad for det. Nej, I troede, jeg var en dreng. Ja, alle sagde, at det er en dreng. Ja. Vi har forventet en dreng. Ja. Så vi var på sygehus, og din mor fødte dig. Ja. Fordi hun ventede også. Fordi En alle forventet vennerne sagde, dreng, det er en anden figur. Og maven og sådan. Det er 100% dreng. Ja. Og så Var det en pige? Så din mor, hun fik chok. Jeg sagde, det er en pige igen. Ej. En pige. Ja. Sygeplejersken har fortalt os. Ja. Så sagde hun, er det en pige? Ej. Er det ikke en dreng? De har sikkert troet, at I ikke var glade. Ja. Ej. Ja, men det... Nej, det var I. Men vi fik en Charles smuk pige. Nå, Vi skal... Er jeg glad for? Ja, vi fik dig jo. Det er jeg glad for, far.
Vent, jeg er ikke færdig. Jeg har en sidste ting. Jeg vil gerne have, at du skal give et råd til unge mennesker. Nå, ja. Okay? Vil du anbefale, at man bliver gift? Om jeg anbefaler... Ja, anbefaler du ægteskab? Ja, men ja, selvfølgelig. Okay. Bedst. Jeg anbefaler alle unge, de skal giftes. Men de skal være sig selv. De skal ikke være jaloux. Nej. Og de skal stole på hinanden. Ja. Og de skal være sikre på, at det er rigtig person, de gifter sig. Det skal ikke gå sådan 2-3 måneder, så bagefter skidt. Altså nogen får børn og bliver skidt. Nej. Uanset hvad, de skal redde deres familie og være sammen. Også selvom at der er udfordringer. Ja. Det er rigtigt. Det bedste. Hvordan har du holdt det her ægteskab ud? Hvem? Dig. Hvordan har du holdt dit ægteskab ud? Hvad er hemmeligheden bag et langt ægteskab? Nå, jamen det er nok fordi vi kendte hinanden. Fra vores barndom og plus. Så man skal måske også være venner først, inden man bliver kærester? Man vender sig til, altså når man, i starten det er lidt svært. 2-3 år, efter 3-4 år. Faktisk, hvis du skal giftes med en, selvom du kender ikke personen ordentligt. Nej, det er lige præcis det. Du skal leve med det i 3-4 år, efter du kender det, fordi om hans eller hendes gode side eller dårlige side. Det er det, der er meget vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Du siger, at du kender personen, men indeni, det gør du ikke. Så det skal være sådan. Det er rigtigt. Du skal leve med den, og så kan du efter 3-4 år. Så det er altså en god måde, den skal leve sådan. Først sammen. 2 børn, og så efter 5-6 år, så beslutter du, det er rigtigt, jeg skal giftes med hende eller med ham. Det er en god måde. Det er en god måde, Hvad med, hvilken type mand vil du gerne have, at Maltem og jeg finder? Hvordan skal han være sådan, altså personlighedsmæssigt? Jamen personligt, hvordan skal jeg sige, hvad skal jeg sige? Det er nok, I er klogere end os jo. I skal kende personen, og fra alle sider af hans omkreds. Omgangskreds, og så han skal være et godt menneske. Ser hans baggrund, og om han har været en kriminal eller nogle ulovlige ting. Det skal man ikke rode sig ud i. Nej. Og så skal han være et godt menneske. Godt menneske og en god karriere og højuddannet. Også højuddannet, det siger mor også. Altså, og højuddannet, det passer til jeres niveau. Men det betyder ikke altid noget. Jeg kan jo godt finde en, der måske ikke har en mega høj... Hvis personen er god, opdrager god. Opdrager godt, og det er rigtigt. Er du ked af det? Ja. Det skal ikke være ked af det, jeg er hos dig. Ja, det er rigtigt. Min hund hører mig hele tiden. Er det din bamse? Ja, det er min hund. Elsker du den? Ja, det er ligesom min barnebarn. Wow! Kan du sige hej? Hej. Kan du kysse den? Hej hej. Hej hej. Bye bye.